Sengetøjet er kommet af. Det skal vaskes. Og så modtog vi i dag den største ordre nogensinde på Wonderlux. Fantastisk. Virkelig, virkelig fedt. Jeg har også fået mit sportstøj på, så nu tager jeg ud. Pull the key out the ignition. Running off but I never listen. You hold me back whenever last keep talking all your shit. Jeg har lige taget et meget hurtigt bad, og nu skynder jeg mig ind til byen, fordi jeg skal mødes med Katrine, som skal hjælpe mig med lige at skyde nogle billeder af et par produkter til Wonderlux, som jeg vil gerne vil have billeder af, hvor det både er i dreadlocks, men hvor det også er i almindeligt undreaded hår, ikke? Så det her er min anden video, jeg nogensinde har lavet på min kanal på dansk. Min anden video nogensinde. Så hvis I vil se den første, så putter jeg lige et link nede i beskrivelsen. Men ja, det er mærkeligt. Meget mærkeligt at snakke dansk. Men vi skal skynde os ind til byen, for jeg er allerede forsinket. Jeg har virkelig taget det hurtigste bad nogensinde. Spist det hurtigste mad nogensinde. Og nu skynder vi os afsted igen. How all this started, you left me broken hearted. You flip my words, yeah, this love hurts. Keep talking all your shit. Så er vi nået hjem til Katrine. Så sjovt et ord som jonglere med appelsiner. Jeg skulle lige sige noget på engelsk. Det var meningen, vi skulle mødes op i byen, op ved Rådhuspladsen. Men fordi der var virkelig mange mennesker, og fordi solen var på den side, vi faktisk gerne ville have brugt, så er vi taget hjem til Katrine og bruger hendes baggård, som er rigtig fin. Hun bor i sådan nogle virkelig gamle bygninger her i Odense. Og hun performer stadig, hun er virkelig ked af, at jeg ikke filmer det. Så ja, vi er ved at skyde nogle af de der hårklips, som forhåbentlig snart kommer på, inden at solen er helt væk. Katrine har lavet ting, som jeg skal lære at drikke. Jeg var ved at lære at drikke te. Nå, drikker du ikke mig, eller hvad? Nej, jeg har ikke rigtig lært det endnu. Jeg er ikke så gammel. Nej. Nej, det er du ikke. Det er lige glemt. Ja, fylder jo kun 25. Ja. Det her er nogle af de spænder, vi har taget billeder af, som jeg gerne vil have nogle billeder af i Katrines hår. De er rigtig fine. Og også så nogle fjer, som også er til håret. Det her i sølv, og så er der også i guld. Men vi har lige taget billeder af de her mega flotte øreringe, som også kommer på shoppen, fordi nu er der gået 3 måneder, og nu kommer de på. Er de flotte? De er så flotte. Flot model. Ja, meget flot model. Der er noget galt. Jeg tror, den er i stykker. Den er sådan fyldt med grumset vand. Og det lyder som om, den måske bare trækker vand ind, når man sætter den i gang. Jeg skal virkelig have vasket tøj. Jeg har kun et par rene underbukser tilbage til i morgen. Så det her er ikke godt. Se derinde, der ligger vand. Og den larmer jo bare. Der sker jo ikke noget, når jeg sætter den i gang. Nå, men så skal jeg lige finde min telefon. Nå, den er faktisk her. Jeg har holdt mobilfri tid, da jeg var sammen med Katrine, fordi det øver mig faktisk på i øjeblikket. Rykker jeg lige lidt op. Det er først, når jeg øver mig på i øjeblikket, at der skal være tidspunkter, hvor jeg ikke bruger min telefon. Fordi min telefon er så meget en del af mit liv. Altså den er så meget en del af mange af de ting, jeg foretager mig. Og sådan alt det, jeg laver med Wonderlux og sådan noget. Der er min mobil bare sådan virkelig en stor del. Så jeg er faktisk begyndt at sådan, i går aftes, da vi havde familiemiddag. Jeg vil virkelig tit sådan rykke over i engelsk. Men i går, da vi havde familiemiddag, not dinner, der lagde jeg den væk. Sådan fra klokken 6 til klokken 10 om aftenen, da jeg kom tilbage hjem igen. Og nu her, da jeg var sammen med Katrine, der har jeg også sådan lagt den væk. Og ikke sådan brugt den, fordi der skal være tidspunkter, hvor jeg ikke bruger min telefon. Så nu ringer jeg lige til min mor. Hallo? Hallo? Hvad laver du? Jeg går ud i Katminde. Hvorfor? Hvorfor? Ja. Fordi du fik jeg lyst til. Ej. Nå, okay, men så kan du ikke hjælpe mig alligevel. Så er det jo lige meget. Skal du færdig sådan alligevel, eller hvad? Nej, men det er fordi, nu er jeg lige kommet hjem inden for byen af.
Min mor sagde, at jeg skulle prøve at starte den og sætte den til at centrifugere. I håb om, at den så trækker vandet ud. Så det prøver vi selvfølgelig. Så om et kvarter, der hopper jeg lige ned i kælderen igen. Så nu har jeg været op, ned, op, ned, op. Om lidt hopper jeg ned i kælderen igen, og så op på anden sal igen. Så jeg får gået for nogle trapper også i dag, efter jeg har været i fitness, og jeg har været cyklet ind til byen, og det er sund dag i dag, hva'? Ja, nu tager jeg lige noget hyldeblomstvand. Smager dejligt. Og så skal jeg lige have noget læbepomade på, kan jeg mærke. Katrine og jeg, vi sad lige i solen inde ved Rådhuspladsen inde i Odense. Fik noget falafelsalat. Og så sad vi der i solen, indtil at den ikke var der mere. Så mine læber er helt vildt tørre, og jeg tror også, jeg har fået noget sol. Det var dejligt. Okay, with 1 minute left. Og jeg snakker engelsk igen. Med 1 minut tilbage, der er det så meget vand, der er derinde. Og det burde der jo ikke være. Det er altså ikke så godt, når man mangler underbukser. Så ved mindre jeg kan få min mor til at hjælpe mig, så kommer jeg til at mangle underbukser i morgen. Hej. Kom med du. Kom med du. Do you want it? I am heating up some tomato soup because I am damn cold after shooting outside all day. So tomato soup, and then I am making or heating up a garlic bread in the oven as well. So day 3 of garlic dinners. And then my mom came by and picked up my clothes for washing, and she'll come back so that I can put it in the dryer in the basement later tonight. So that I'm going to have... jeg snakker engelsk! For dalen, jeg blev ved med at glemme, at det er en dansk vlog. Så spørgsmålet om jeg skal filme det her om, eller om jeg bare skal lade det være, som det er. Elise. Nå, jeg lader det være, som det er. Jeg glemte lige igen, at jeg snakker dansk i dag. Hold da op, det er virkelig svært at vende sig til. Nå, men så kommer min mor tilbage senere, og så tørrer jeg tøjet ned i kælderen, så jeg kommer til faktisk at have underbukser i morgen. Så ej, det er utroligt. Det er så svært ikke at snakke engelsk. Og sådan tænke i dansk lige pludselig. Det er meget mærkeligt. Det er meget uvant. Så det bliver vist en aften på sofaen i dag. Med tomatsuppe. Og så har jeg noget arbejde på computer. Men jeg tror bare, at jeg færdiggør min vlog her. Fordi de her tager rimelig lang tid at redigere. Fordi jeg skal putte undertekster på. Så hvis du synes det var sjovt igen at se en dansk vlog, hvor jeg snakker dansk, så leave a thumbs up. Giv mig en thumbs up. Og så ses vi igen snart. Hvis du har nogle videoer, du rigtig kunne tænke dig at se på min kanal snart, et eller andet, du virkelig godt vil have jeg lavet, så kommenter. Comment down below. I feel like I can't do the Danish sentences. Jeg føler, at jeg ikke kan lave danske sætninger, når jeg vlogger. Det er virkelig underligt. Nå, tak fordi I kiggede med, og vi ses snart. Farvel!